homo, lesbisk, bøsse, gay, queer. Hej, jeg hedder Marco, og jeg er rådgiver på Sexlinjen. At være homoseksuel betyder at være tiltrukket af andre med samme køn som en selv. Kvinder, der er tiltrukket af kvinder, mænd, der er tiltrukket af mænd. Det er helt almindeligt at være homoseksuel. Cirka 5% af Danmarks befolkning definerer sig selv som homoseksuel. Mange oplever i løbet af deres liv at være tiltrukket af mennesker, som har det samme køn som dem selv. Det kan være følelsesmæssigt, men det kan også være seksuelt. Det gør dig ikke nødvendigvis til homoseksuel eller biseksuel. For rigtig mange mennesker giver de her kasser egentlig ikke mening for dem, fordi de hverken føler sig som det ene eller det andet. Det er naturligvis helt okay. Det er meget udbredt i vores samfund at putte folk i kasser, men du behøver jo nødvendigvis ikke at putte dig selv i en kasse. Du er ikke en kasse. Problemet med de her kasser er, at heteroseksualitet bliver set som det normale, hvilket betyder, at alle andre seksualiteter, herunder homoseksualitet, bliver set som afvigende eller unormale. Det er jo fucking gammeldags. Uanset hvem du vælger at have sex med, eller hvem du er tiltrukket af, er det dig selv, der definerer din seksualitet. Selvom du måske ikke definerer dig selv som værende bøsse, lesbisk eller biseksuel, kan det være svært at forhindre andre i at gøre det. For eksempel din familie, dine venner, ja generelt bare samfundet. Der er rigtig mange forskellige måder, man kan definere sig selv på, og det behøver ikke være gennem ens seksualitet. Der er også mange forskellige måder og udtrykke sin seksualitet på. Og det kan sagtens forandre sig gennem dit liv. Nogle er meget åbne omkring deres seksualitet, mens andre holder det meget privat. Det er selvfølgelig helt op til dig selv, hvad du har lyst til. Der er lige så mange måder at være homoseksuel på, som der er homoseksuelle mennesker i verden. I samfundet er der rigtig mange fordomme omkring, hvordan homoseksuelle generelt er. Det er ikke alle homoseksuelle, der elsker lyserød, har sex hele tiden, elsker sjære, er dårlige til at spille fodbold. What? Det handler kort sagt om at leve på den måde, som du har det godt med. Ej, mine håndflader, de er svedige. Jamen, det er ikke, fordi jeg er nervøs eller noget, men det er bare, den er mærkeligt. I mange lande er det stadig svært at leve åben som homoseksuel. Ikke Putin. Der er også stadig problemer i Danmark. 10% af danskere mener ikke, at homoseksuelle skal vise deres kærlighed åbent. Så de vil have, at man skal gemme, hvem man er. What the fuck? Du har ret til din seksualitet.